Da jeg i sin tid skulle vælge uddannelse, der arbejdede jeg i en børnehave og fandt ud af, at jeg synes sproglig udvikling hos børn var virkelig spændende. Derfor fandt jeg frem til audiologopædi, som er en uddannelse, hvor man lærer generelt om kommunikative vanskeligheder hos mennesker. Det kan fx være udviklingsmæssige forstyrrelser hos børn eller erhvervet sprogvanskeligheder hos voksne, der har fået en hjerneskade. Derudover så kan det være høretab eller læsevanskeligheder eller vanskeligheder med stemmen. Så på den måde er det en enorm bred uddannelse, og det forelskede jeg mig virkelig meget i, da jeg hørte om den. Mit studieforløb endte med at være meget sprogligt orienteret. Selvom audiologopædi er en meget bred uddannelse, så tog jeg nogle valg, der gjorde, at jeg fik nogle mere sprogfokuserede fag. Der er folk fra mit studie, som har taget nogle lidt andre valg og har fokuseret mere på børneområdet og har lært om brug af hjælpemidler og om autisme og hvilke sprogvanskeligheder man kan få deraf. Jeg har valgt en lidt mere neurolinguistisk retning og har også skrevet speciale inden for traumatisk hjerneskade og hvilke sproglige vanskeligheder man kan få efter den og hvilke sociale vanskeligheder det kan give. Lige nu der arbejder jeg som logoped i en kommune på et genoptræningscenter, hvor jeg arbejder med mennesker, som har fået en erhvervet hjerneskade, og som så har fået sproglige vanskeligheder derefter. Det kan være, at de har fået en blodprop i hjernen, eller fået en hjerneblødning, eller måske slået hovedet i et biluheld. Jeg udreder dem for kommunikative vanskeligheder, og det kan være alt fra sproglige vanskeligheder, hvor man ikke kan finde ordene, eller få sagt de forkerte ord. Det kan også være, at de har udtalevanskeligheder, og så man ikke kan få tungen til at makke ret. Derudover kan de også have nogle lidt mere social kognitive vanskeligheder, som man kalder det, hvor det kan være svært at aflæse andre mennesker i kommunikative situationer. Jeg arbejder med at træne den her sprogfunktion op og lave forskellige øvelser med dem, som gør, at de igen kan udtrykke sig, som de gerne vil. Og derudover så rådgiver jeg også deres pårørende og personale i, hvordan de kan støtte samtalen og hjælpe de her mennesker tilbage til livet. Audiologopædi er et virkelig fedt studie, fordi det er enormt praksisnært, og man har nogle undervisere, som kommer ude fra praksis og har en masse erfaring med ind i undervisningen. Og derudover så er det et meget lille studie, så man kender hinanden på tværs af årgangene, og der er en enormt god kontakt, tæt kontakt til underviserne. Så hvis du godt kan lide at arbejde med mennesker, og hvis du gerne vil være knivskarp til at lære andre, hvordan man udtaler ordet audiologopædi, så synes jeg, du skal søge ind.